Her i dag har vi den her og det her. Det er en X-ray med sukker. Hvad? Nå, det er en æble. Nej, med æble. Okay, og så en syrligt mix med sådan noget alt blandet. Og vi har aldrig prøvet at smage det før. Jeg har prøvet at smage det. Jeg var lige meget. Jeg har sådan en glas her. Hvorfor har du 4 glas? Du sagde, vi skulle have til... Nå jo, vi skal jo have til... Okay, skal vi starte med slikket? Nej. Nej, Sukkerfri. Sukkerfri. Okay, det er sådan her. Jeg ser det så godt. Hvorfor skal vi også lige have sukkerfri? Ej, jeg spiller for tænderne med sukkerfri. Det er stadigvæk rigtig for tænderne. Det er det verdens bedste lyd. Nå, fordi den er sukkerfri. Det får man lige. Duft faktisk ikke. Du får bare det samme. Hvis det bare er det samme, så skal alle bare købe den der egentlig. Det er meget billigt. Jeg tager bare den lidt for starten. Sådan her smagsbrød. Hvad? Dårlig timing. Det mener Bare lad jeg mig tage det. dårlig timing, det der. Man kan godt smage, at der ikke er sukker i. Ja, besked. Jeg kan ikke tale nu. Så kører det. Det smager meget sådan tyggegummi-agtigt. Nå, godt med. Ja, fint nok. Altså sådan, efter Man kan godt smage det X-ray. forsmagen, det er X-ray. Og så kommer det bare vand. Det vil lade være. Der står bare det. Og så Hey, det er min tur nu. Nej, det er det ikke. What? kommer der sådan noget, altså... Jeg ved ikke lige, hvordan den smager. Den er sødere næsten. Ja. Selvom der ikke er sukker i. Man kan godt smage, der er ikke sådan en lang eftersmag. Ja, det slutter bare. Ja. Det er sådan, man kan smage X-ray, og slutter bare. Det ligner sådan lidt vand. Der er ikke så meget brug. Der skulle fucking meget bruge min. Det er sådan vand. Jeg har fucking meget brug i min. Prøv at se. Den er okay. Det er sgu mega god. Okay. Så snakker vi med dem. Jeg har ikke noget at sige. Fuck, det er god. Du rører dig ikke. Skal vi så se en udsagsning? Ja. Vi åbner. Oh shit. Det er billigt. Okay, det er åbnet. Nu må du godt se her. Det er godt, det er godt. Det lugter. Gør det. Det stinker. Hvad fanden har du Nej, gjort? men det er virkelig godt. Smag. Smag. Det er blødt. Det smager Godt. mega meget. Jeg kender ikke de der bamser, vi kan komme ind. Ja, klassisk. Og så bare med sukker. Aha. Ej, ikke sukker, bare med Og sukker. så er det sådan... Det er mega godt. Og der er forskellige slags af mayonnaise. Se, Der er sådan nogle det er en mix. og det er sådan elastisk noget på det. Jeg kan også sådan noget. Det smager sgu godt. Du har spist det nu. Har du spist det her? Har du det? Jeg skal også lige lidt. Meget godt godt. Jeg har ikke smagt. Det anbefaler til lagenpej. Men det er det her ikke, fordi det er Du sukker. har mere. Ja. Du kan lige godt bruge det her med. Der var meget der i. 140 gram. Hvor mange ting. Okay. Nu tager jeg lige så en masse, hvad vi har. Så den her Og jeg er tilbage. spændende på at smage den der. Ja, fordi den brugte vi en 10. Okay, det er faktisk ikke. Skal vi komme til det? Nej. Nu skal vi. Nej, spænd den. Spænd den. Ellers så smager de ikke godt. Spænd den. Ja. Med den måde, smager den god. Det er lyden den der. Okay, nu skal vi lige. Er det æble? Er det æble? Det er sur æble.
Stinker. Ej, det er dumt. Kom. Jeg tror, den er god. Grøn. Det kan lige det. Måske kan godt se det igennem. Se det igennem glasen. Og vi skal gøre det på samme side, jeg har ikke smagt den. Okay, jeg er klar. 3, 2, 1. Fuck, der er meget brus i min hånd. Jeg kan få se den brus i stadig med. Er den god? Det smager de der sodavandsis, der er smeltet. Altså, Prøv lige smag. Det. Og så tænk på den der sodavandsis der. Det er alt for meget den. Det smager fucking det smager tyggegummi. Hvorfor synes jeg, at alt smager tyggegummi nede? Den her smager tyggegummi. Altså, Og den forsmagen. der sodavandsis. Fuck, den smager meget den der sodavandsis. Det er heldigt, jeg godt kan lide den. Forsmagen, det er æble, og så eftersmagen, det er bare Tyggegummi. det er middagsmagen. Æblesmagen. Hvad fuck er det? Det er æble. Nej. Nej, det første, det er sådan en sur æble. Her, nu kan man ikke se os. Og sådan, Sådan det andet æble. Nej, ikke det andet æble. What the fuck er jeg dum? Midterting. Midtersmagen. Det er sådan tyggegummi, og eftersmagen, det er bare æble. Det smager godt. Giv mig lige noget mere. Den smager sådan fin nok. Du kan lige vise farven og bruge til lige væk. Okay, jeg skal finde på en blanding. Kun en lille smule, for der er ikke så meget mere. Er det godt? Det smager kun af æble. Nej, ikke her. Prøv at smage den her. Fuck, den er god. Vi laver en der, det her. Den hedder... Sukker-X-Line. No Sukker-X-Line. Nej. Vi stjæler. Red Bulls navn. Det står. Jo. Hvorfor kunne man ikke gøre sådan her? Og så bliver det til en tur. Mixen. Det smager ikke. Det skal lige forsmagen. Æble. Hvad er sådan så failet? Det var ikke var meningen, at vi tager dem sammen. Så Jeg må det godt. Æble. Det der. Tyggegummi. Okay, vi biller. Ej, det gør vi så ikke lige. Jo, vi gør. Nå, okay, jeg bare åbne. Det ved I alle sammen, hvis vi ikke gør med. Jeg føler, at den er først færdig. Fuck, det var meget Men lige meget. Ej, det har det så ikke lige. Jeg har ondt i maven nu. Jeg har allerede drikket så meget. Den er næsten tom. Det er den her. Det var så det. Jeg håber, at du subscriber og alt det der. Og med alt det der, det mener han like. Fordi, hvorfor kan du ikke bare sige det? Og alt det der. Subscribe og like. Og jeg vil gerne se videoen. Og vi måske i fremtiden så... Jeg vil gerne have, at I ser alle vores videoer. Ja. Vi har lavet headphone challenge, sodavands challenge, headphone challenge. Den hedder den anden, men det ved vi ikke. Nej, den hedder headphone challenge. Nej, det gør den ikke. Ikke? Så vi har lavet en sodavands challenge. Den tror jeg andre har lavet, men jeg ved ikke, hvad den hedder. Så vi var en sodavands challenge. Så har vi lavet kanel challenge, eller hvad det hedder. Fuck, det smager ring. Det er så tørt. andet. Jo, ja, vi har så lavet Ask Me. Ja, så lavet en Ask Me, og vi laver nok en Tinderby. What the fuck, det er tørt. Ja, det var simpelthen... Kanel er bare sådan tørt i munden. Og Man tror bare, man bare kan spise det, man kan bare. Og I skal bare gå ind på vores kanal lige under her videoen. Og så kan I se lige 4 videoer. Vi har lagt 500 vel. Nej, jeg tror ikke, vi har lagt 4. I kan bare huske det. Ses næste gang.